så er det tid til tips og værksted. Og det er mig, der filmer, og du kan altid lige abonnere ind på YouTube. Omvendt, men du kan altid abonnere på YouTube, eller like ind på Facebook, hvis du har nogle spørgsmål. I dag handler det om tuning af to af vores allermest populære biler. Nemlig den her Ranger. Rangeren er en meget, meget populær bil, og blevet det på meget kort tid på grund af den lave pris, og måden den er bygget på, så man får rigtig meget bil for pengene. Men man kan bruge samme fremgangsmåde på den her Stealth. Den her Stealth, den er desværre død. Den har været ude og blive kørt lidt for hårdt, så den har knust en motor. Men ejeren den her vil gerne have peppet lidt mere op, og det kan man altså sagtens gøre. Har nogle rigtig fede, tuningssæt. Men det er altså forholdsvis samme fremgangsmåde på de her to biler. De er meget ens opbygget med ens gearkasse og lignende. De er godt nok metal i Stealth'en og plastik i Ranger'en, men hvis man går forsigtigt til værre, så kan man selvfølgelig opgradere, som det bliver nødvendigt derhen af. Så fremgangsmåden på de to biler er fuldstændig den samme. Nu stiller jeg lige den her Ranger til side, for i dag er det faktisk Stealth'en, vi skal have skruet noget tun i. Og hvis man benytter Stealth'en, så har den her jo separat modtager servo. Så man behøver ikke ekstra servo. Man kan selvfølgelig også opgradere med en vantage servo, hvis man har lyst til det, eller en anden metalgear servo. Og modtageren, hvis man skal tune på Ranger'en, så er det altså nødvendigt med en anden modtager og en anden servo, men det kan man få til forholdsvis billige penge, der taler om på 100 for servoen og på 100 for modtageren. Fordi at her i Ranger'en er det hele bygget ind i en 3-in-1 receiver-farvelaser-box. Så der kan man der er det nødvendigt med en separat modtager. Det er sådan en lille bil en her og en separat servo, så man kan få det hele koblet sammen og køre sammen med den nye grej, der nu skal have puttet i. Udover tuningsgrad til stedet, når vi skal til at skrue i, så skal man lige bruge et sæt dimstik er en god idé at bruge. Og måske skal man have lidt kraftigere batteri. Lige på batteri er en rigtig god idé. Sådan 5.000 mAh, der får man altså masser af køretid og masser at gå for pengene. Nå, nu har vi også snakket nok. Nu skal vi det her grej skruet i. Vi skal bruge en fartlæser. Det her det er vores 4WD offroad set. Der kommer en 80 ampere fartlæser. Og så kommer den med lidt stik til motoren og lidt krympeflex, og så kommer den med sådan et stik, man skal bruge, hvis man vil have programboksen på. Så kommer den med dobbeltklip med tape og lidt strips, vi skal bruge. Og så selvfølgelig klistermærker hernede. Klistermærker, de er vigtige at sætte på karossen, altså, så man udstråler, at man også har gjort noget af sin bil. Klistermærker, det er fedt, det skal man bruge. Så skal vi selvfølgelig have fat i en motor også. Og den her motor, det er den, der følger med i vores 4WD offroad set. Det er en rigtig, rigtig fin motor til firehjulstrukne offroad biler. Den er på 3400 kV, det betyder, at den tager 3400 omdrejninger per volt, man putter ind i motoren. Så hvis man kører på et batteri, der havde 1 volt, så ville den tage 3400 omdrejninger. Men nu kører vi altså på nogle noget højere volt, så vi er oppe i nogle noget højere omdrejninger. Sådan der. Og der er sådan en lille omformer med, hvis man bruger nogle pinongear, der har 5 mm hul. Vores i standardstævlen har 3 mm, så det skal man ikke. Der kører man bare uden den her adapter på. Lad os stille og roligt komme i gang med at få skruet det gamle grej ud af bilen. Først så skal jeg have motor- og farvelaseren ud. Farvelaseren sidder bare på med noget dobbeltklæde med tape, så der kan man med noget godt værktøj lige stikke en skruetrækker ind under og bare lige vippe den af. Og så lige klippe de strips op, som ledningerne sidder fast med. Sådan der. Bilen kører cirka 35-40 km i timen standard, og det får vi altså lige skruet godt op med det nye sæt her. Der kommer der så virkelig noget smæk på, men jeg skal nok lige klippe et lille videoklip ind, så I kan få lov at se, hvor hurtigt bilen kører med det nye sæt på. Sådan der. Af med det gamle krympeflex også. Nej, dogklippen til. Hermed. Det skal man lige nuller lidt af, sådan der. Så tror jeg lige, at jeg tager resten af lige her skruetrækker. Sådan der, og vi er der. Så får vi lige en lille bitte skrue bremserens oven på det dobbeltklæbende tape, så vi kan få det sidste af. Så kan jeg lige få det også sidde der og bløde lidt op. Så skal jeg lige tage det med et viskestykke. Så
mangler vi næsten kun lige at skrue... motoren ud. Det foregår først med en lille stjerneskruetrækker herinde, som vi lige kan tage låget af. Ja, det er altså samme fremgangsmåde på stedet. Den er på Raygun. Så der sidder en lille skrue herinde til at holde låget fast. Så skal vi have ud. Sådan der. Det er sådan en lille bitte skrue her, og den lægger jeg lige til side. Og så kan jeg lige vippe låget af ind til motoren. Sådan der. Så kan jeg lige vende bilen om en gang. Og så bliver sådan de to skruer her, for det er dem, der holder motoren. Så falder hele motoren bare ud. Og de er løsne. Det er sådan nogle maskineskruer, så man skal sørge for ikke at få byttet rundt på alt mange gange. De hører sig kun til her i motoren. Så kan man lige pille hele motoren ud. Sådan der, så det er ud. Af med køleprofilen, så kan jeg godt lige stille bilen en lille smule til side, fordi jeg skal have skruet motoren ud af den her motorholderbuk. Først så skal jeg have pinongearet af, det er med en lille 1,5 mm skrue, der sidder hernede. Så bruger man lige sit gode værktøj. En god 1,5 mm nøgle, så kan man lige løsne pilotskruen og så tage gearet af. Og så sidder motoren skruet fast med to skruer herinde igennem. Så, det var den gamle sløje motor. Kommer jeg i kassen herovre. Så skal vi have den nye motor så i. Der skal jeg lige have vendt de her lodeterminaler ordentligt i forhold til når motoren sidder i, så den skal man lige vende. Således jeg tror sgu lige at skrue det her pap med tilbage. Det er nu mest bare til kulmotoren, men det er nok aldrig en dårlig idé lige at have det imellem. Tjekker lige, at den kan køre fint rundt, og det kan den. Ej, hvor lækkert. Så skal vi have skruet gearet på, så det sætter jeg lige forsigtigt på. Og så kører jeg ned til, så bunden af gearet her, det flugter toppen af plastikskuset. Og så holder jeg lige på, bare lige for at tjekke, at de her to tandhjul kører lige op ad hinanden. Sådan at der er fuld indgreb mellem de to tandhjul hernede, og det gør de her, så det er perfekt. Så kan jeg godt skrue motoren fast igen. Jeg skal altså lige sørge for at lave det her gearmesh ordentligt, det vil sige, at gearet på motoren skal have fuld indgreb i gearet på bilen. Og hvis man lige skruer de her to skruer i, og så lige løsner dem igen bagefter, så skal man faktisk flytte gearen motoren sidevejs i bilen. Så nu har jeg lige skruet den fast, og så løsner jeg den lige igen. Og prøv at se, så kan jeg lige sætte en skruetræk herinde i, og så kan jeg faktisk køre motoren. Kan man se det? Så kan man køre motoren sidevejs i bilen. Så nu har jeg altså trykket den helt tæt på, og trykket den væk fra, og tæt på, og væk fra, tæt på. Det kan man altså selv justere hernede for. Og stramme, man skal have dem. Og så når man så har sat det, som det skal være, så spænder jeg bare de to skruer i bunden. Og så tjekker jeg lige, at det løber nemt. Det gør det. Og så tjekker jeg lige, at der er fuld indgreb. Det kunne godt lige være lidt mere indgreb. Der må ikke være for meget sluppet mellem de to tandhjul. Og det her, det er altså stadig samme fremgangsmåde som på Rangeren, når man skruer motoren af og motorbukken. Tjekker lige igen. Det var faktisk lidt for meget. Der kan jeg mærke, at det kører en lille smule frem, så skal jeg bare lige lidt tilbage igen. Nu kører det stadig let. Sådan der. Så var det også, som det skal være. Så kan jeg godt sætte låget på ned til motoren igen og skrue fast med den lille skrue, den lille jernskrue. Og normalt er det faktisk ikke nødvendigt at skifte servoen i sådan en bil her, men min egen her bil vil gerne lige have en stærkere servo på, så det klarer vi. Det klarer vi lige. Så jeg skruer standard servoen ud med de fire skruer, som holder servoen. Sådan der. Kigger den lige af serven, og så sidder modtageren, den sidder bare lige med en dobbeltklæbende tape, så den kan jeg bare lige så stille både af, sådan der. Og så skal jeg lige have servohornet af også. Samler lige alle skruerne, så skal de have servohornet af også. Sådan der.
Så af med den, og så skal jeg lige have den nye servo fundet frem. Jeg vil nemlig gerne sådan en vintage servo her i. Så skal jeg, og jeg skal vende den med servogearet, eller servoudgangen, mod motoren. Men inden jeg skruer den fast, så skal jeg lige starte bilen op, for det er vigtigt at lige få nulstillet serven korrekt. Så jeg kommer lige serven i port 1, og så kommer jeg min fartregulator i port 2. Og for at kunne få noget strøm på den her fartregulator, så skal jeg så lige have løjet et stik på. Så jeg kan starte med min lodekolbe, kan jeg lige starte op. Og så skal jeg have nogle dinstikløjet på den her fartregulator. Og grunden til at gøre det er fordi, at jeg kender ikke serverens nulpunkt. Så hvis jeg bare skruer servohunder på nu, så kan det være, at det står helt forkert, når jeg skruer mit batteri i, eller sætter mit batteri i og tænder for senderen. Så man skal lige sørge for at finde serverens nulpunkt. Og for at gøre det, så skal man altså lige have noget strøm på. Så jeg tager mit dins handstik, og kommer i min lille lodeblok her. Og så kommer jeg lige lidt krympeflex rundt om ledningerne. Det følger faktisk med i pakken til dinstikken, så det skal man ikke ud og finde andet sted, det er allerede med. På med dem. På med lidt lodtænd på dinstikket. Der står faktisk på dinstikket, hvad der er plus og minus. Der er sådan en lille indhug, men jeg ved, når den ligger sådan her, så er det plussen, jeg tager først. Og så kommer jeg lidt lodtænd på ledningen, sådan der. Så varmer jeg ledningen op, og varmer stikket op, samtidig med at holde lige kort på. Sådan der, så bliver det nemlig en rigtig pæn lodning. Samme minus nu her. På med et lodtænd på stikket, og på med et lodtænd på ledningen. Sådan der. På med krympeflex, og så skal den lige have en lille tur på lighteren. Sådan der. Nu skal jeg altså lige holde de her motorledninger adskilt. Det er vigtigt, at de ikke rører hinanden, for det er, at de er så afisoleret her, så jeg giver dem lige noget tape. Hvis de rører hinanden, så kan man risikere at brænde det hele af. Så de får lige noget tape, så jeg er sikker på, at det ikke rører hinanden. Og så tager jeg lige mit LiPo-batteri og sætter på. Sådan der. Så tænder jeg for min sender. Sådan der. Og så tænder jeg for farlæseren, og så kan man se, så kører serven i nul. Jeg kan man selvfølgelig ikke se nu, men jeg kan lige prøve at sætte servohorn på, og nu skal man se, at det bevæger sig hernede. Så det er vigtigt, at jeg lige justerer den her ind, så den står fuldstændig lige i midten. Sådan der. Så sætter alle de to knapper ud siden i midten, det er nemlig trimmerne. Fordi nu kan jeg så sætte mit servohorn på, og det skal så sidde vinkelret på, så det sidder korrekt. Så kan jeg lige spænde servohornet, og når jeg har gjort det, så kan jeg bare slukke for min ESC igen og hive den ud af modtageren og lægge den til side. Så nu ved jeg, at det her servohorn sidder korrekt i forhold til nulpunktet på servohornet. Så nu skal jeg lige have spændt servohornet på. Sådan der. Spændt. Klik et øje fast. Sådan der. Så skal jeg have spændt serven fast i bilen, og det var de fire skruer, der er skruet ud hernede, så de skal bare igen. Sådan der. Så sidder serven fast, og så flytter jeg modtageren. Hvis man nu har ødelagt omklippet tape her, så skal man lige have noget nyt, men det var egentlig fint det her, så det kommer jeg bare lige på igen, og så kører jeg lige en tændeledning op igennem en hul til antennen. Sådan der. Så meget vi kunne have sit vores fartregulator fast og lavet den fast til motoren, og det er faktisk en rimelig hurtig lille operation, så jeg skal have fat i det domklippet tape og fulgt med til fartregulatoren. Det store stykke, det passer hernede under fartregulatoren. Og det lille stykke, det passer hernede under on-off-kontakten. Sådan der. Og så kan jeg lige se mod af, hvordan man kan det her til at sidde først. Hvis jeg nu sætter det. Sådan der, tror jeg, vil sætte det.
Så jeg piller lige bagsiden af dobbeltklippen af regulatoren. Og fastgør den i bilen med tryk. Og under off-kontakten synes jeg, den passer fint til at sidde her oven på servoen faktisk. Så nu kan jeg montere heroppe. Det. Sådan der. Væk med motorledningerne, på med i med servostikker. Det skal sidde i kanal 2 til fartlæseren. Kanal 1 til serven og kanal 2 til fartlæseren, og så kan jeg lige ringle ledningerne pænt op hernede. Hvad du synes, det bliver gjort pænest. Så kan jeg give den en af de strips, der fulgte med. Fart du læseren. Nu klipper jeg bare lige resten af stripsen af, sådan der. Og så kommer det vigtige hernede, så skal vi have motorledningerne løjet på. Der står faktisk A, B og C hernede på regulatoren. Det kan godt være svært at se på kameraet nu, men det står så hernede. Kan man se det her? C, B og A. Og det gør der også på motoren. C, B og A. Kan man se det? Hernede. Der står lidt A her. Det der. Og B der. Og C. Og så skal man selvfølgelig lige løde ledningerne korrekt på. Så hvis jeg lige starter med C'eren, så kommer jeg bare lige ledningen rundt. Holder over i lodterminalen. Og der er faktisk lodtind på de ledninger her. Så normalt vil jeg lige give ledningen lidt lodtind. Men nu er der lodtind på dem, så jeg kører bare min lodkolbe ind, og så giver den godt med lodtind her på terminalen, og så sørger for, at det smelter godt ind på ledningen også. Det kan være nemmere for mig lige at rejse bilen op. Så I lige kan få set godt med, hvordan man gør det her korrekt. Jeg skal lige bruge mit dæk, det var der. Kom. Sådan der. Så jeg lige kan få det hernede, det er hernede jeg skal lodde, ikke? Så jeg kommer lige den her ledning væk også. Så kører jeg lige lidt ledningssæde på, så kører jeg bare godt med lod til ned i terminalen, og så sørger for at det hele smelter godt hernede, så det bliver en rigtig pæn lodning. Når jeg er færdig med at lodde på den ene terminal, så skal jeg lige rense imellem for loddetiden, hvis der nu er kommet noget loddetid ned imellem, og det er der faktisk her, for det er rigtig vigtigt, at man ikke har loddetiden andre steder end på de her loddeterminaler, og hvis det rører hinanden, de her to ledninger, så hvis der er noget kortslutning, så brænder elektronikken simpelthen af, så man må lige rense godt ud imellem. Og så tager vi B-ledningen. Og så er det altså samme tricks. Sådan der. Og hvis lodtinden er fast der, så må man lige, nu kan jeg se, nu løber det lidt til siden her, så må man lige få det renset godt ud. Man må altså ikke lægge noget imellem. Hvis der gør det, så brænder der sig af, så man skal være forsigtig, når man lodder det her. Så er det A-ledningen. Sidst er de tre. Og det er altså ikke så svært, hvis man bare tager den lidt forsigtig. Nu kan I få lov at være tæt på her til sidste lodning. Det er den her ledning. Den her ledning, der er her, vi skal lodde. Det jeg gør nu, når ledningen sidder nede på. Ledningen sidder nede på her, så holder jeg bare loddekolben godt nede på, og kører lodsen ind på. Så lige lader det smelte godt ned i. Får lige en tur mere, og en tur mere, så det bliver nogle pæne lodninger. Men så løb det lodtind af der, kan man se det, så det skal man lige have renset væk bagefter.
Jeg ved ikke, om man kan fornemme det på kameraet. Der er jo ikke så meget lys. Det kan være, hvis jeg lige finder noget mere lys her. Det kan man også se. Der er nogle ret pæne lodninger. Ikke noget med ledningsstykker, der stikker ud, og ikke noget med lodet imellem de tre poler her. Man skal altså være meget forsigtig og få renset godt igennem hernede, ikke? Så her kan man se, at det er tre pæne lodninger. Det er vigtigt, at det er pæne lodninger. Er man i tvivl om noget, så lad være at prøve selv. Så kom endelig ind til os. Så må vi hjælpe med det. Så er vi utroligt tæt på at være køreklar med den her bil. Jeg vil gerne have et ordentligt lipo batteri, når jeg skal race med den her, så det kommer i. Sådan der. Og på med stikkene, og så skal jeg lige have kalibreret det hurtigt op. Og det der er vigtigt, det er, at serven drejer den rigtige vej, og regulatoren selvfølgelig drejer den rigtige vej. Og der sætter man TH-trim, den skal over på R. Der sidder sådan et par kontakter her, det gør der på alle fjernstyrer. Når det er det her sæt, så skal TH-reverse, den skal være på her trim, om den kører den rigtige eller den forkerte vej, den skal være på R. Altså på reverse, og så prøver jeg lige at starte bilen op, og så kan jeg lige tjekke, at den drejer rigtigt til højre og venstre. Det gør den, men den er ikke helt nulstillet, så jeg drejer lige min lille potmeter herovre. Sørger for, at hjulen peger lige ud, og så kan jeg komme motorkøleren på. Og så mangler jeg faktisk kun lige at kalibrere det her ind, og det gør jeg ved at trykke på den her knap, der er hernede på on-off-kontakten, mens jeg tænder og holder knappen inde. Så kan jeg høre, at bilen bipper lige så stille derudad, men jeg vil ikke give gas. Så uden at give gas, så trykker jeg en gang på knappen, så bipper den nemlig lige. Og så stopper den med at bippe. Så nu ved regulatoren, at det her, det er nulpunktet. Så den ved, når gassen er her, så er det neutral. Så skal jeg trykke den ind og give fuld gas, og så skal jeg trykke en gang mere. Det bipper nemlig lige to gange. Så nu ved farvelaseren, at det her, det er fuld gas. Så mangler jeg kun at fortælle dem, at der er fuld brems. Så jeg giver fuld brems og holder fuld brems inde, og så trykker jeg en gang igen på kontakten, og så bipper den tre gange. Så nu ved farvelaseren, hvad speederens neutrale punkt er, hvad gas er og hvad brems er. Så når jeg trykker ind på gassen nu, så vil den køre. Nu skal man lige slukke og tænde bilen først, og så spiller det. Så er vi egentlig klar til at give den gas. Så lad os komme ud og se, hvad den kan, den her bil. Det vil... Godt med smæk på. Nå ja, jeg kan lige skynde mig at sige, hvis bilen drejer, altså hvis den bakker, når du skal give gas, jamen så er det forfra med kalibreringen, for så kan du bare gøre det, at du lige kører den her tilbage på neutral, og så kører du lige kalibreringen en gang til. Sådan der. Slukker bilen og tænder, så er den klar. Så kører den altså den anden vej nu. Så hvis den drejer modsat, så må man lige ændre den her, så lige kalibrere en gang til. Så nu er vi i hvert fald klar til at se, hvad den her bil den kan. Desværre regner det udenfor nu, så vi må få en video af, hvor hurtigt den er en anden dag. Det er fedt med godt grej. Jeg glæder mig virkelig, virkelig meget til at komme ud og skyde den her af.